Goddag og velkommen til den lille takkevideo. En takkevideo fra de 11.000 traktater, der ligger lige foran mig her. Der er tak til alle, der har bidraget økonomisk til en fondskonto, Andreas har lavet. Også tak til ham. Tak fordi du gav lidt penge til det her. Og jeg vil gerne fortælle lidt om, hvad det er for traktater her. Lige foran mig her, der er hovedordren. Det er danske traktater af Kristus kommer igen. Og der er lavet 8.000 af dem. Så er der en engelsk version af Kristus kommer igen traktaterne. Og der er lavet 800 af dem, så det er en lidt mindre bunke. Og endelig så har vi fået lavet en lille ekstra ordre af den allerførste traktat, som blev produceret, nemlig Kom til mig traktaten. Og Kom til mig traktaten er der lavet 1500, altså 1500 af dem. Dem glæder jeg mig også til at komme ud. Jeg begynder at dele lidt mere ud af dem, og det første oplag af dem er allerede ved at være brugt op. Og endelig så har vi også en mindre ordre på 700 traktater til Anne Eva Vilstrups projekt nede i Zanzibar og andre Swahili-talende lande, hvor sabbatstraktaten her er på Swahili, og med de opdateringer, som der har været brug for med hensyn til dagsangivelse i traktaten på Swahili. Og det er jo så, der er jo lavet så de korrektioner, man nu kan komme til med den villighed, der er blandt oversættere. Det arbejde, der ligger foran os nu, det er jo den her skæremaskine, hvor vi jo så tager traktaten ind. Det har jeg vist i en tidligere video, hvordan at det så bliver delt over i to. Og så her ved siden af, der sidder mor, og hun er jo så villig til at folde mange af traktaterne. Vi beder en bøn for hver enkelt traktat, som bliver foldet, og beder om Guds velsignelse, når de kommer i hænderne på folk. Når jeg går på gaden med de her traktater, så spørger jeg jo altid folk, om de vil have et budskab med hjem, om sabbaten, eller om Kristi genkomst, eller om helligdomstjenesten. Og selvfølgelig også Kom til mig traktaten, det er jo mere Jesus, der bliver præsenteret. Og det går jo meget på frivillighedens vej. Vil folk modtage budskabet? Vil de tage imod det på et papir, eller vil de kun tage imod mine ord? Så lad os holde en lille bøn. Kære gode Gud, jeg beder for, at du må velsigne de her små tryksager her. Jeg beder også for, om du må velsigne de mennesker, der går ud med dem, i at formidle de her budskaber om Kristi genkomst, om at du kom til Jesus, og som sabbaten og om helligdommen. Og jeg beder for os, du må være med enhver, som får det her tilbud, og at de må studere dine sandheder videre i deres bibler. I Jesu navnet. Amen.